Hej folkens, det er tid til at finde vinderen af mit giveaway. Og på grund af, at jeg ikke har fået lavet noget high-tech, fint, grafisk, avanceret, helt filidut til det her nye giveaway-metode, jeg har lavet den her gang, jamen, så vil jeg bruge både den her Rain of the Dog, der står herovre, og så vil jeg finde resultatet i min database ud fra det nummer, og bagefter vil jeg så vise ens YouTube-sides forting. Det bliver sjovt at prøve at se, om det er, hvordan det her det går. Så lad os begynde først med oplader og ja, hvad er det? Datakablet. Så lad os finde ud af, hvor mange det er, som der har deltaget omkring den. Der er 568, der har sagt, de gerne vil vinde den præmie. Så vi skriver et tal fra 1 til 568. Jeg prøver lige en ting her lige. Nej, det skal være for 0. Ja, jeg skal lige det er fordi det starter, som I nok ved, på ikke på 0, men på eller ikke på 1, men på 0, så derfor skal den være fra 0 til 567. Så lad os se, hvem personen bliver. Vi trykker generer. Og det er nummer 477. Det kan jeg så gå ind her og finde ud af, hvad den person hedder. Den person hedder Danish Gamer. Og jeg henter lige særligt, at vi kan finde hans channel her. Så hvis du tilfældigvis kan genkende denne her channel heroppe i toppen, jamen så kan jeg sige tillykke, du har vundet opladeren og denne her datakabel. Så yes, jeg vil sende dig en privat besked, så du kan få sendt mig din adresse og så videre, så jeg kan sende det her afsted. Godt. Så lad os se den næste præmie her. Den næste er den her lidt spøjse projector, skærmprojector, den der det der glasprojector, den er lidt jeg synes det virker lidt sjov. Skal vi se, hvem det er, som der er den heldige vinder den her gang af denne her. Først og fremmest, der er 608, der er deltaget i konkurrencen om at vinde den. Det vil sige, vi skal sætte den til 607. Og lad os se, hvad nummer det er. Det er nummer 320, som vinder. Så lad os lige køre den her over. Og ja, jeg sidder i min database og skriver det direkte ind, så det er derfor, at jeg ikke rigtig viser det frem, fordi det er sådan et... Det er ikke særlig spændende, men personen hedder Christoffer Lundgren. Og vi kan lige se hans channel her, så kan det være, I kan genkende ham. Hvis du lige genkender det her channel layout, jamen så er det dig, der har vundet. Så tillykke til dig, du har vundet den her skærmprotektor. Og som ligesom ham den anden, så vil jeg sende dig en privat besked, så du kan svare på den. Jo, nu skal jeg lige sørge for, at jeg gemmer alle numrene heroppe. Det er jo selvfølgelig lige det, at sørge for, at det hele er på plads. Den næste er det her Belkin cover til en iPhone 5. Og så kan det måske cirka nok også virke på en 5S, tror jeg. I guess. Jeg ved det ikke, men det kan godt være. Så lad os se, der er 326, der har deltaget omkring det cover, så der er gode chancer i forhold til, hvor mange andre giveaways jeg har haft. Og det er nummer 319, som vinder coveret. Og ja, man kan nok godt se på mig, jeg er lidt rundt over det hele, men sådan er det, når det lidt er lidt, hvad kan man sige, lidt smidt sammen, det her. Men det virker. Personen er Anne Maria Albarallo Winter. Okay, sorry hvis jeg lige slagtede dit efternavn der. Men ups, det var forkert der, kopieret der. Sådan er det, når man lige sidder med det her, når du sidder og roder med det her direkte. Men hvis du genkender denne her i den her YouTube page, jamen så er du den heldige venner. Og yes, jeg sender også dig en privat besked, hvor at du kan sende mig din adresse, så jeg kan sende dig din præmie. Lad os se på den næste, og det er den næst sidste, og det er den her Crucell iPhone 5 cover, og igen, jeg ved ikke om det virker til 5S, ingen idé, men lad os se, hvor mange der har deltaget om at kunne vinde det cover.
Der er 304 faktisk, så det er da åbenbart endnu mindre, der kun havde lyst til at vinde. Så lad os se, hvem det er, hvilket nummer. Det er 220. Så lad os finde ud af, hvem nummer 220 er. Hvem den heldige kartoffel nu lige er. I kan nok høre en masse klik, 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 klik her. Lad os se, hvem der er. Det er Gustav Vest, hedder du. Så skal vi lige finde din kanal frem, så vi lige kan få vist dig frem også. Sådan der. Hvis du tilfældigvis genkender det her channel layout, jamen så er du den heldige vinder af det her Crystal Cover, og du får også en privat besked, ligesom de andre. Det betyder nu, at vi faktisk er nået til at finde den aller sidste vinder i det her giveaway her. Jeg håber, I kan lide det her format her, jeg bruger lige nu. Personligt synes jeg, det fungerer ret godt det her, men selvfølgelig kunne det være lidt nice, hvis nu det her ved, at jeg ikke bruger så lang tid på at finde de forskellige vinder. Men det vil sige, at den sidste er den her Gear 4 The Band, som egentlig bare ligner de her normale bomber, I guess, til en iPhone 5 igen. Så lad os se, hvem den heldige eller uheldige vinder er af det sidste cover. Der er 319, der har deltaget. Og det er nummer 4, der vinder. Det kan jeg jo ikke engang at kigge på. Og det er Sebastian G. Nielsen, der har vundet det her cover. Og hvis vi lige går ind her. Hvis du genkender det her layout, jamen så er du jo totalt heldig, fordi det er dig, der har vundet den. Så ja, jeg sender også dig selvfølgelig en privatbesked, og det er dig, der har vundet den her Gear 4 cover. Jeg sender som sagt til alle sammen, som jeg lige har, jeg tror jeg har sagt 5 gange nu, alle sammen en privatbesked, hvor jeg vil spørge om jeres adresse, jeres navn osv., så jeg kan sende de forskellige præmier afsted. Ellers vil jeg bare sige rigtig mange tillykke til alle jer, der har vundet, og så vil jeg også sige tak for alle jer, der har deltaget. Jeg vil rigtig gerne prøve at høre lidt feedback nede i kommentarerne til, hvad I synes til det her tiltag til giveaways. Det her med, at der er flere forskellige præmier, og man kan alt efter, hvilke ting man egentlig er interesseret i at vinde, vælge forskellige præmier. Jeg kan sige, der var omkring 1000, der deltaget, og selvfølgelig, det er kun iPhone-ting, så selvfølgelig har folk med Android nok ikke deltaget i det her, men der er 1000, der har deltaget. Og så kunne se, at om de her, for eksempel de her covers til iPhone 5 havde kun 300 for hvert cover, hvilket siger, at det folk har faktisk har måske været ret ærlige om, hvad de rent faktisk vil vinde. Så det virker til at virke rigtig godt, og betyder, at dem, som faktisk kan bruge det, de forskellige ting, faktisk får en meget større vinderchance. Men ellers ikke, så vil jeg egentlig bare sige rigtig mange tak for, at I så med, og rigtig mange tak for, at I deltog. Og som sagt, gerne noget feedback på, hvad I synes om den her måde at lave giveaways på, fordi personligt kunne det få mig til at lave flere giveaways. Så ja, husk også at sige tillykke til alle vinderne. Og ja, ellers vil jeg bare sige magt og smed, og jeg siger.